Ja, det her det er som et lille projekt om sociologi, og som indledning har jeg skrevet, i dag lever vi i et samfund, hvor der bliver stillet store krav til den enkelte på arbejdsmarkedet. Færre og færre bliver hos den samme arbejdsgiver hele livet, mens langt de fleste aldrig når at arbejde det samme sted i mere end 5 år. Mange bruger udtrykket præstationssamfundet om det samfund, hvor i man konstant bliver bedømt på sine præstationer og stillet til ansvar for sin egen succes. Og som problemformulering til det her lille projekt der, har jeg valgt at sige, hvilke konsekvenser har præstationssamfundet for individet, og hvordan ser de sociale relationer på arbejdsmarkedet ud i fremtiden. Og til at besvare den her problemformulering, så har jeg lavet de her 3 problemstillinger, som lyder: 1. Hvad er præstationssamfundet? 2. Hvordan påvirkes individerne? Og 3. Hvordan kommer fremtidens sociale relationer til at være? Og det første jeg vil svare på, det er det her med, hvad præstationssamfundet egentlig er. Og til at starte med, der vil jeg kigge på en artikel, øh, hvor i Anders Petersen, som er sociolog, og som har udgivet en bog, der hedder Præstationssamfundet, han beskriver det her præstationssamfund også. Artiklen den hedder Opråb fra sociolog, vi har udviklet et samfund, der skaber depression og angst. Og Anders Petersen han siger, at i det samfund vi lever i dag, der er alt ansvaret for succes og det at lykkes i livet lagt over på det enkelte individ. Anders Petersen giver i artiklen udtryk for, at det i dag er et krav, at man hele tiden skal være udviklingsparat og at præstere bedre, for at du kan blive den bedste version af dig selv. I det samfund vi lever i dag, der er der blevet kreeret det menneskeideal, hvor i det altså gælder om at være så omstillingsparat og effektiv og produktiv som muligt, så man ikke ryger ud af kapløbet om at blive mest succesfuld. Samtidig så er det jo så udelukkende ens egen, så er det udelukkende ens egen skyld, hvis det så ikke lykkes at blive succesfuld i livet. Og i præstationssamfundet, som Anders Petersen beskriver, der bliver du konstant bedømt på, hvor godt du præsterer i både dit privatliv, men også på arbejdspladsen. Til sidst i den her artikel, så argumenterer Anders Petersen så for, at den her velfærdsstat, som egentlig skulle sikre alle et godt liv, den ligesom bliver en stopklods for den frie konkurrence, som så skulle kunne sikre, at lige netop ens eget liv bliver godt. Dernæst så vil jeg se lidt på, hvad Anthony Giddens, som er sociolog, han siger om dagens samfund. Og Anthony Giddens han snakker ligesom om den her overgang fra det moderne samfund til det senmoderne samfund. Og det er noget af det Giddens mener er de vigtigste kendetegn ved den her overgang her. Det er aftraditionaliseringen og individualiseringen. Altså det her med at traditioner spiller langt mindre rolle i dagens samfund, samtidig med at det er i højere grad op til den enkelte at træffe sine egne beslutninger. Derudover så snakker han om tre centrale aspekter i samfundet. Og den første, det er det her med adskillelse af tid og rum, som ligesom er en følge af udviklingen inden for teknologiens verden, hvor det er blevet langt nemmere at komme i kontakt med folk på den helt modsatte side af jorden. Og det er også blevet lettere lige at flyve om på den anden side af jorden, hvis man har brug for det. Derudover så snakker Giddens om de her ansigtsløse relationer, som ligesom er nogle relationer vi skaber til, eller den tillid eller lid vi sætter til specifikke systemer, i stedet for ligesom at skabe tillid til dem der står lige over for os, altså de relationer der har ansigt. Og den tredje ting, det er så den her øgede refleksivitet, altså med at det i højere grad er individerne, der træffer sine egne valg og skaber sin egen identitet. Så på den her måde, så kan man sige, at Anthony Giddens han snakker om et globaliseret samfund, globaliseret og individualiseret samfund, i og med at det ligesom er blevet lettere at bevæge sig rundt i verden og komme i kontakt med andre folk, samtidig med at der er blevet lagt mere ansvar over på den enkelte. Så generelt om præstationssamfundet, der kan man sige, at der er kommet et øget pres og et øget ansvar på den enkelte, for ligesom at skulle lykkes i livet. Det her Anders Petersen siger med, at der er
konstant høje krav om, at man skal være effektiv, produktiv og omstillingsparat. Det er noget af det, der karakteriserer præstationssamfundet rigtig meget. Og så ja, det her med at Gitten snakker om den større konkurrence på arbejdsmarkedet, grundet den her globalisering, altså det her med, at det er lettere at finde den bedste arbejdskraft, øhm, om så den bedste arbejdskraft befinder sig på den anden side af jorden. Så ja, præstationssamfundet, der bliver du konstant bedømt på dine præstationer inden for et specifikt område, og du bliver presset til altid at skulle øge på et ekstremt højt niveau inden for det her område. Så den næste problemstilling, jeg vil svare på, det er, hvordan individerne så bliver påvirket af det her præstationssamfund. Og det første, jeg vil kigge på, det er den her 27-årige journalist, som hedder Sofie, og hun er blevet interviewet i en artikel i Berlingske, hvor hun ligesom beskriver, hvordan hun har det på arbejdsmarkedet. Og Sofie her, hun er nyuddannet journalist, og hun har aldrig nogensinde haft et fast arbejde. Hvad hedder det? Og hun har kun arbejdet på sådan dag-til-dag kontrakter, og hun har aldrig helt været sikker på, om hun ville få den næste kontrakt den næste dag. Så det her, det skaber ligesom en meget usikker hverdag for Sofie, i og med at hun aldrig er helt sikker på at have et arbejde. Og samtidig så går hun så glip af alle de her goder, der er ved at have et fast arbejde, som for eksempel pension og altså pension og bonusser og betalt ferie og så videre, det går hun glip af. Og Sofie, hun er et sublimt eksempel på den mobilitet og fleksibilitet, som sociologen Richard Sennett han beskriver. Sennett han bruger de her begreber mobilitet og fleksibilitet i sin kritik af det arbejdsmarked, som er opstået i dag. De her to begreber her, mobiliteten og fleksibiliteten, som bliver krævet af Sofie og en masse andre arbejdstagere i dag, skaber ifølge Sennett illoyalitet på arbejdsmarkedet. Og der er rigtig mange relationer og arbejdsfællesskaber, der ifølge Sennett går tabt. Sofie, hun er nødt til hele tiden at være omstillingsparat og klar til at tilpasse sig en ny kontrakt hver dag, og det udnytter arbejdsgiverne ligesom i præstationssamfundet, samtidig med at al tilliden sådan mellem de to parter, den ligesom går tabt, fordi Sofie ved aldrig, om hun kan stole på den arbejdsgiver, hun har. Sofie beskriver også i det her interview her, hvordan hun mangler anerkendelse for det arbejde, hun laver. Hun siger faktisk i artiklen, noget af det værste er, at det ikke gør en forskel, om jeg gør et godt stykke arbejde eller ej. Hun fortæller, at hun tit har en mistanke om, at dem, der ansætter hende, aldrig når at læse hendes artikler. Og det her, det fortæller hun så, at det er ekstremt frustrerende for hende. Og så nogle af de her ting, det her med anerkendelse for ens arbejde, det er noget sociologen Axel Honneth, han bruger som ligesom et grundlag for at leve et lykkeligt liv. Honneth han mener, at mennesket skal have anerkendelse i 3 forskellige anerkendelsessfærer for at kunne leve lykkeligt. Og de her 3 sfærer, det er privatsfæren, altså personlige relationer med, altså for eksempel med familien og kæresten. Så skal man have anerkendelse i den retslige sfære i form af for eksempel rettigheder og sådan noget, og så i den solidariske sfære, hvor det så er på arbejdspladsen. Og det er altså det her, Sofie hun mangler i sit liv. Og det er så på grund af præstationssamfundet. Så det er altså stort set umuligt for Sofie at leve et lykkeligt liv, fordi hun konstant bliver udfordret på sin mobilitet og fleksibilitet, samtidig med at hun ikke rigtig får nogen anerkendelse fra sin arbejdsgiver. Og det her, det har så også gjort, at hun ikke har nogen fremtidsplaner overhovedet. Og hun siger, at hvis hun ønsker at få flere børn, så bliver hun nødt til at finde et andet arbejde. Det næste, jeg vil kigge lidt på, det er den artikel, som hedder De unge er ikke forkælet. De er den mest omstillingsparate generation nogensinde. Og det er en artikel, som var i Politikken. Og her der kritiserer Thomas Kantsø, som er fra Dansk Jurist- og Økonomforbund, det arbejdsmarked, hvor arbejdspladserne konstant kræver, at arbejderne er beskrevet, eller er omstillingsparate, men arbejdspladserne ligesom ikke selv er det overhovedet.
Han beskriver den her nyuddannede generation som meget ambitiøse og nysgerrige, øhm, og han siger, at de er den mest omstillingsparate generation nogensinde. Han mener blot, at arbejdsmarkedet stiller helt forkerte krav til de unge, som de unge ikke rigtig har tænkt sig at acceptere, fordi de ikke mener, at arbejdspladserne selv er omstillingsparate nok. Derfor så begynder de unge i stedet for at skabe deres egne arbejdspladser, og det gør de for eksempel ved sådan at være iværksættere allerede inden de er færdiguddannet. Individet det bliver altså presset så meget i præstationssamfundet, at de lettere bliver deprimeret. Det er det Anders Petersen også siger i den første artikel jeg snakkede om, at det her med, Anders Petersen siger, at folk bliver deprimeret, når ikke de kan, altså når de lever i det her præstationssamfund. Ja. Den sidste problemstilling, hvordan fremtidens sociale relationer kommer til at være, der har jeg kigget på en artikel, som hedder Krisen fremskynder morgendagens arbejdsmarked, og den er fra Information, og der bliver peget på sådan 3 hovedpunkter. Det første, det er det her med, at der i fremtidens arbejdsmarked vil være større mobilitet mellem forskellige erhverv og arbejdspladser. Så for eksempel i en typisk virksomhed i dag, der er det kun omkring halvdelen, der har været fast eller ansat i mere end 5 år. Og i mine øjne, der vil den andel kun blive mindre og mindre. Pensionsopsparinger, det er for eksempel noget, der bliver mindre og mindre relevant, netop på grund af, at man ikke har udsigt til at arbejde mere end et par år i en enkelt virksomhed. Eller måske som i Sofies tilfælde, slet ikke har udsigt til en fastansættelse overhovedet. Og det skaber altså et mere illoyalt arbejdsmarked, hvor der ikke er så gode relationer. Derudover så bliver der også snakket om en voksende selvstændig arbejdsstyrke, altså dem her, der ikke accepterer de etablerede arbejdspladsers krav om den her omstillingsparathed, men derimod bare skaber sin egen arbejdsplads. Og det er det, ham her Thomas Kantsø også forklaret i den her, de unge er ikke forkælet, de er den mest omstillingsparate generation nogensinde, hvor de altså skal gå ud og skabe deres egen arbejdsplads i stedet for. Til sidst så er der det her med, at globaliseringen og udviklingen i teknologien igen har medført, at langt flere bliver det, som i artiklen her bliver beskrevet som telearbejdere. Altså folk, der i højere grad arbejder hjemmefra eller på farten, for eksempel via telefonen eller internettet. Og de her telearbejdere, det er oftest de selvstændige. Så i fremtiden, der tror jeg, at vi vil se et arbejdsmarked med mere distancerede, udlejrede og illoyale relationer. Relationer, der bliver dannet på arbejdsmarkedet, bliver på grund af de meget korte ansættelsesperioder meget illoyale og overfladiske. Og så tror jeg, at der i fremtiden også vil være en større andel selvstændige, som arbejder hjemmefra eller via telefonen eller internettet. Netop fordi der er større individuelt ansvar for succes. Som konklusion kan man sige, at man tydeligt kan se, at præstationssamfundet presser individet i nutidens samfund. Der bliver sat ekstremt høje krav til arbejdstagernes omstillingsparathed, samtidig med at de får alt ansvaret for deres egen succes i livet. Disse krav fører til, at mange flere i dag går hen og bliver deprimeret, som Anders Petersen forklarede i sin artikel. Dertil kommer det, at flere bliver selvstændige, fordi de ikke accepterer arbejdspladsernes urimelige ansættelseskontrakter. Hvis dette fortsætter, vil vi i fremtiden se mere illoyale og overfladiske relationer på et arbejdsmarked, hvor der vil være langt flere selvstændige. Hvis ikke der gøres noget for at ændre på præstationssamfundet, eller for at fjerne det helt, ender vi måske med, at alle arbejder som Sofie, nemlig som daglejere med kontrakter, der kun gælder en enkelt dag.